Sådan. Og I vil vel også gerne se min skærm stadigvæk, ikke? Jo, og også dig, hvis altså, det ikke gør for meget. Og også mig? Nå. Hej. Så men hvad var det, han skrev herinde i nu? Var det ikke med, at vi skulle lytte på sig selv, men self.admin listener? Lyt på sig selv, så det der self, hvad kunne man så sige, at det, at det svarede lidt til, hvis nu det havde været over i index, eller i den her app? In this? Nu har jeg har fået skruet meget langt ned for jer, tror jeg. Så hvad kunne det være, sagde du, Natasha? Jeg sagde, in this. Nå, jeg tænkte mere på sådan noget, altså på document for eksempel, ikke? Så, altså normalt, eller kan I huske for længe siden, da I lavede eventlistener, da I bare lavede dem og loadede dem direkte ind i HTML, så ville man typisk skrive document.addEventlistener. Ja. Så, nu skriver vi jo bare self.addEventlistener, ikke? Og så det der self, det er sådan ligesom altså service workerens scope, hvor document, det var ligesom browserens scope, ikke? Det var sådan. Det er sådan en måde, jeg tænker på det på. Og på en add event listener, der er to argumenter. Hvad er det første argument? Er det ikke, hvad den skal lytte på? Det er, hvad den skal lytte på, lige præcis. Og hvad skal vi lytte på? Install. Install. Og det andet argument er en... En funktion. En funktion, jeps. Og når man laver det inde i sådan noget her, hvad kalder man så den funktion for? Callback. Callback, lige præcis. Og den skulle tage imod, den skulle også tage imod et argument, ikke? Og det var selve eventet. Så det kunne vi gøre sådan der. Og så lavede han bare en console log, ikke? The service worker was installed. Hvor er vi med her? Så hvis nu vi hopper herover til vores til vores dokument her, så kan vi se, at nu står der en her, der kører. Det er den gamle. Og så står der en hernede under, der er installeret. Det vil sige, det er den, der ligger og venter. Så hvis vi går over i konsollen, så står der ikke noget endnu. Fordi det, der logger... Hvad siger du? Sådan ser det slet ikke ud i Chrome. Sådan ser det slet ikke ud i Chrome. Hvordan ser det så ud i Chrome? Der, altså, i Chrome har jeg en, der står og venter, hvis du lige refresher, tror jeg. Så vi refresher? Min kommer jeg vel at sige, at den venter på at køre den næste. Okay. Ja, det gør min også. Okay, godt. Står bare med en eller anden fejl 27 oppe i toppen. Eller den har kørt 27 gange eller sådan. Det kan da godt være.
Men så, fordi der har været en ændring, og den gamle service worker, den allerede var installeret, og nu er den nye så kommet ovenpå, men den her, hvis den var i gang med noget, kunne den jo ikke bare holde op med at gøre det midt i det hele. Så derfor ligger den her nu og venter på at komme til, ikke? Så når så vi refresher, så vil vi så se, måske skal vi endda lukke helt ned, eller skal vi gå ind på den der? Skal I kontrol, så kan du se den, ikke? Jo, men den er stadigvæk ikke... den er stadigvæk ikke kommet i gang, hvis man kan sige det på den måde, vel? Så min stod så installeret, og så da jeg refreshede, så forsvandt den. Men der kom der servicevolver, der var også det slut. Jeg var nødt til at lukke browser, eller tage den ned. Ja, det tror jeg også, jeg er. Så vi lukker den der ned. Jeg kopierer lige den der. Lukker den der ned, og så laver vi lige en ny. Og kører den der. Det ser stadigvæk ikke ud som om, at nu kører den der, ikke? The service worker was registered. Men der kommer ikke noget med installed, vel? Nej, jeg ser ikke noget. Nej. Har du ikke skrevet? Jeg får besked om, den er installed igen. Efter du har haft lukket? Ja. Okay. Og hvad er den derovre? Det var en anden. Så prøver jeg lige at gå herover og lave en ændring til fra de der tre til sådan en der, ikke? Nu skulle der gerne være sket en ændring. Hvilket vil sige, at når vi hopper herover og kigger på application, så kigger vi lige Chrome. Og på så stod der var en ny, men det er fordi den kører update on reload den her. Det kan også være, at vi skal... waiting to activate, skip waiting. Ja, jeg tænker også lige, kan vi ikke også, hvordan er det med preserver loggen? Så ikke den bliver slettet hver gang. Er nogen, der kan huske det? Ja, hvis du trykker på tandhjulet til højre. Det er der. Så kan du trykke preserve log. Preserve log, ja. Preserve log. Godt. Så prøver jeg lige at lave en ændring igen. Tilbage til den der. Godt. Så kører vi herover på application. Så nu står der her. Waiting to activate, ikke? Skip waiting. Og så hvis vi refresher. Så trykker vi skip waiting i stedet for. Og nu skulle vi så gerne, når vi så går over på konsollen, have fået. Jeg får det heller ikke, at den er installeret. Jo, den står der. Jo, den er der. Står der. Jeg får den ikke. Nå. Ja, jeg får heller ikke noget. Det var da mærkeligt. Så meningen er, at næste gang vi refresher cellen, så den der service was installed, det kommer ikke. Den er allerede. Ja. Så nu er den allerede installeret, ikke? Ja. Kun hvis vi laver en ending, så kommer den. Ja. Godt. Og hvem fik... Hvordan fik du den frem, Carsten? Jeg forstår ikke noget af. Altså, hvordan fik den til at sige, at den var installed? Det gjorde jeg ved at lige gå over og lave en ændring herover. Ja. Sådan. Så gemmer jeg den. Nu går vi så herover og kigger på application.
og siger, nu var den her, den er waiting to activate, ikke? Ja. Så trykker jeg bare lige på skip waiting. Yes. Jeg var nødt til at lave en ændring, efter jeg havde klikket på skip waiting, for den kom frem. Okay. Og jeg har den frem nu også. Og så kan vi så nu gå over i konsollen, og så kan vi så se, nu er den nye blevet installeret, ikke? Okay, så når den er ny opdateret, så får vi at vide, okay, den nye, den nye er installeret. Ja. Okay. På den måde. Ja. Hvorfor havde du nødt til at skip waiting? Fordi at vi skal lave en brugeroplevelse, hvad hedder det, man kan ikke have en service worker og så køre en anden service worker ovenpå. Og fordi din service worker, når du har en service worker, så bliver den faktisk kopieret fra serveren og ned og ligge nede på maskinen. Og når den allerede ligger og kører, så er du nødt til at vente til dig en pause, hvis man kan sige det på den måde, ikke? Til at den så kan sige, jamen fint nok, nu stopper vi lige, og så er der, og så kan, nu stopper vi lige den gamle, og så kan den nye tage over. Det er ligesom, hvis man sad på samlebånd, og skulle tage noget herfra og herfra, og lægge ned i en æsk, og stille den derover, ikke? Herfra og herfra, og stille ned i en æsk, og lægge derover. Når så der er skiftehold om eftermiddagen, fordi der skal også sidde nogen om aftenen, fordi vi skal pakke nogle æsker, der skal sidde og tage en derfra og derfra og lægge der, så kan der altså ikke stå en ved siden af og være klar til lige imellem to æsker, så er der en, der rejser sig op, og så er der en ny, der sætter sig ned, og så kører vi bare videre. Så der er man altså nødt til lige at stoppe transportbåndet et øjeblik, ikke? Mens at den, der har siddet på stolen hele dagen, rejser sig og forlader stolen. Og så i disse tider skal der også sprittes af og gøres ud af ting og sager, ikke? Og så kommer der så en ny og sætter sig, og så er de klar til at køre båndet igen, ikke? Og så kan de begynde at pakke æsker igen. Det samme er det lidt her. Man må ikke bare stoppe en service worker midt i, at den er ved at køre. Og så lade en ny en tage over. Medmindre vi beder det om at ske. Så Og det ville være uheldigt, hvis det var i et sted live noget, ikke? Eller hvad? Man ikke det, vi er enige om. Ja, det gør man ikke. Jo, det gør man faktisk. Det gør man alligevel. Men det kommer der nok, jeg kan ikke huske, om det er i den her næste video. Men da vi kommer til og vi kommer til på et tidspunkt at kunne manuelt overskrive denne her og gå ind altså her denne her eller ikke manuelt, men nærmere programmeringsmæssigt kunne overskrive den her skip waiting, som man altså det den så gør, det er så kører den alle processerne færdige, indtil den så står til der, hvor den så siger, jamen nu har jeg ikke mere, jeg skal. Og så kan den anden så sige, om fint, så nu kommer jeg, så går du på pension, og så tager jeg over herfra, ikke? Sådan som jeg husker det. Okay. Godt. Så nu har vi lavet et install event. Og hvad blev klokken? 13:01. Ja, så tror jeg godt, vi lige kan se den der med med activate eventet, ikke? Den var lidt længere tid. Og så, hvad hedder det, og så kigger vi lige på hvad han gjorde der bagefter. Og så kan det godt være, at vi bliver nødt til at, så taler vi om det først, og så holder vi pausen, og så skriver vi det bagefter. Skal vi ikke sige det sådan? Godt. Jamen, Når vi tilbage igen, så? Ja, når videoen er færdig. Nå, okay. Den var de der 10 minutter, ikke? Sygt. Så smid lige en lap i vejret, ikke?
helst.